Og velkommen til den her video. I dag vil jeg lave en kaninkage. Til det skal du bruge vand, en ske eller noget du kan knuse med, en halv af sådan nogle tabs, de kan gnave i, og sådan nogle her piller her. Altså vand, det kan du få fra vandhanen selvfølgelig. Ske eller gaffel eller hvad du nu har derhjemme til knuse. Og dem her, dem kan du købe i Bilka. Dem skal du kun have en halv af. Først så tager du lidt af de her piller. Og så ser det sådan her ud, men du bestemmer jo selvfølgelig selv, om du vil have mere, og jeg tror, jeg vil have resten. Så det ser sådan her ud. Så tager du og putter vand i. Det skal ikke være for meget vand, men heller ikke for lidt vand. Rør rundt, så det bliver helt mærkeligt-agtigt. Og så hvis det bliver lidt for tørt, så putter du bare lidt mere vand i. Så når det er helt most-agtigt, så tager du putter den her i, men før, altså jeg vil lige knuse den lidt og sådan, før det er, fordi at min den plejer ikke at, at blive så hurtigt, tage lidt mere vand, så den plejer ikke at blive så hurtigt færdig med at, sådan, den gider ikke at smuldre. Indtil videre, så ser det egentlig sådan her ud, og det er meget godt. Og så tager du og blander den her i. Det gør jeg nu. Så skal lige have mos lidt. Sådan der. Og så tager jeg og prøver at knække så godt jeg kan. Så skulle det gerne blive lidt mere mos-agtigt. Ellers så gider det ikke, men ja. Så tager jeg og putter resten af vandet i. Det behøves I ikke at gøre, hvis det er, I ikke har lyst til det. Men det gør jeg. Så rører jeg rundt, så det bliver ordentligt. Og ikke bare helt vandet. Fordi det kan det godt finde på at være lidt nødigt. Så når at alt er helt færdigt, så behøver du ikke at gøre mere. Men du kan selvfølgelig også forme det lidt som en kage og putte lidt på toppen. Det tror jeg, at jeg vil vælge at gøre. Så jeg tager lige og former det ind. Så det bliver helt. Fordi at det har jeg lige lyst til. Thank you.
jeg har formet det som mit hjerte. Ja. Og så tager jeg på den her. Og til det har jeg dem her. Og hvis I har set mine andre videoer, så ved I måske, at min kanin, den er ikke så vild med det. Og jeg har også sådan noget her. Og så har jeg også sådan noget her. Sådan noget her. Og ja, som sagt, hvis I har set min video, så det her, det kan man jo rigtig godt lide. Så tager jeg bare lige tager lidt og pynter. Og så tror jeg, jeg tager en af sådan nogle her. Det er sådan lidt, de er ikke helt lige, men altså. Og så er den færdig. Og så så er det bare lige ud til Bodil. Hej hej. Like, hvis I kan lide kaniner.